Goddag og velkommen til Wine Factory. Ja, i dag der sidder jeg her alene, og jeg tror det er første gang, at jeg sidder her alene. Det skyldes, at vi ikke rigtig har kunnet samle tropperne til at få optaget, så her har jeg mig. I dag der skal vi smage på en Pinot Noir fra Californien, et område, som vi her på Wine Factory er rigtig glade for. Vinen her er blevet tilsendt af Østjysk Vinforsyning og kan købes online på vinople.dk. Den koster, lad os lige få alle de her basic facts på bordet med det samme. Den koster normalt 175 kroner, og her i januar, der kan du få den til 87,5. Så, og det er selvfølgelig også derfor, at det var vigtigt, at vi får den smagt, mens tilbuddet stadig er der. Så I eventuelt kan købe nogen, hvis det er interessant. Lad os snakke lidt om huset. Det er Klein Cellars, og Klein Cellars, det ligger i, i Sonoma County. Men de skriver her på etiketten, som I skal se på billederne under, at det er en cool climate Pinot Noir. Og så tænker man måske, Californien, det er pisse varmt, men nej. Ikke alle steder, og det her det ligger i Sonoma County, og Sonoma er meget stort, og der er den her diskussion, der går på, skal vi opdele Sonoma County i flere ting. Der står bagpå, at de har startet i 82 og har været family-owned siden der, og bla bla bla. Det er rigtigt nok, det gjorde de også. Men i 91, der flyttede de lokation længere nordpå, op til Canaveras, op i det nordlige, vi er helt oppe i den nordlige del af Sonoma County. Sonoma County, modsat Napa, altså de ligger, dem der kan geografien her, ekstremt tæt på Napa Valley, ikke? Men det er selvfølgelig ikke Napa Valley. Det ligger tættere på Stillehavet, og det betyder, at vi får mere af de her dis og kolde luft ind på Stillehavet. Og det er jo ideelt for Pinot Noir, som godt kan lide kold luft. Pinot Noir elsker kolde vækstbetingelser. Det kan selvfølgelig godt lide solen også, og det får den sådan efter klokken 12, og så ind til klokken 4. Om sommeren er der varmt, men ellers så er der faktisk ikke koldt. Klein Cellars, hvis vi lige skal gøre lidt færdigt omkring dem, de er faktisk mest kendt for deres Zinfandel og deres Mourvèdre får også stor anerkendelse. Så det kunne selvfølgelig også være rigtig interessant at prøve dem, men nu har vi Pinot Noir, og det er også selv interessant. Hvad der er godt, og hvad der er skidt, og med hensyn til dyrkning af Pinot Noir i Californien, der er der behov at besøge Peter fra Mampala Cellars, som ligger nede i Santa Rita Hills, som i min optik, de har i hvert fald de vejrmæssige bedste betingelser, og det tror jeg, at de fleste deler den holdning. Der, hvor man så begynder at blive enig, det er jordbundsforholdene. Der er der flere, der mener, især dem, der selvfølgelig ligger oppe i Sonoma County, at her har du de bedste jordbundsforhold, og det samme hold, hvis man kombinerer både jordbund og vejr, så er Sonoma County bedst, mener de. Bum, bum, bum. Bottom line, det er dog okay område at lave Pinot Noir i. Lad os prøve det. Jeg har ikke prøvet det før. Det er jo 2009, vi har gang i her. Pinot Noir, så vil jeg den lige et par grader koldere, end du ellers vil gøre med øget rødvin, fordi det har en tendens til, at bliver det for varmt, så er det meget nemt, at du får alkohol i næsen, og den kommer til at overdøve den her dejlige frugt, som der helst skal være. Der er lidt tobak. God læder. Det er faktisk en rigtig. Jeg er overrasket over næsen her, altså duften. Det er faktisk godt. Det er, man siger, klassisk kalifornisk næse. En smule kirsebær. God syre i. Frugten kommer måske lige i baggrunden, og selvom jeg egentlig synes, den her var rimelig kølig, kunne den måske godt faktisk tåle 1 grad mindre. Helt klart, giv den noget ilt. Det smager godt. Eftersmagen.
Det bliver ved, det kommer vi over i de her lædernoter igen i eftersmagen, der er lidt tobakket. Og så en lille smule kirsebær igen. Det er nogle af de samme ting, som jeg snakker om duften. De forsvinder en lille smule i smagen. Smagen er fin, den er der. Den er for, altså, det er ungt at drikke det her, og det er måske lige ungt nok. Men du får igen, i eftersmagen får du det, som du havde i duften. Og det, synes jeg, er en meget positiv ting, at der er den her røde tråd igennem vinen. Men det smager igen. Så en ristet noter er der også i. Der står ikke noget om, eller jeg har i hvert fald ikke fundet noget omkring, hvad der er brugt af egetræ i det her. Der er brugt noget egetræ. Det er der ikke nogen tvivl om. Men på en god måde. Det passer godt ind. Jeg tror, at jeg vil ende på, at det er godt køb det her. Både til 87,5, men også til 175 kroner. Det er jo igen klejende af et hus, der søger mod at lave good value wines. Altså det er ikke top vin til hjernedøde priser, men det er hederlige vin til hederlige priser. Så pænt sagt, ikke? Og hvad skal jeg så have point til noget her? Jeg kan faktisk godt lide det. Jeg sidder og tænker, skal den 90 eller 91 point? Man kan også bare, ved du hvad, den får en 90'er, og det er en god 90'er. Det kunne være 91. Whatever. Det må jeg selv bestemme. Køb det, smag det, drik det. Skål.